Mens folk sulter, bliver der hvert år smidt 1,3 milliarder ton mad ud i verden. 1 ud af 8 personer sulter på verdensplan, og så smider man alligevel en tredjedel af verdens producerede mad ud. Ressourcerne, der bliver brugt på at dyrke, forarbejde, sælge og transportere maden, går således tabt. Mange mennesker kæder ikke madspild sammen med miljømæssige problemer, og mange mennesker mener slet ikke, at deres madspild betyder noget. Men det gør det. Og det har også en stor påvirkning på klimaet og på vores fremtid. Vi udleder nemlig drivhusgassen metan, som er 20 gange værre end CO2, når vi nedbryder vores mad. Og vi udleder CO2, når vi fremstiller det. Især den vestlige verden belaster klimaet hårdt. Og det går desværre ud over ulandene.